det er jo lang tid siden, jeg har lavet en video, det ved jeg godt, og jeg skammer mig. Jeg har haft rigtig travlt og håndværk og alt sådan noget, det er enormt stressende. Men nu har jeg så samlet en masse små bidder fra, hvordan min hverdag egentlig ser ud. Så det her, den her lille film, handler sådan set bare om, hvad jeg går rundt og får tiden til at gå med. Glæder du dig til sushi? Ja, det gør. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til det, faktisk. Er det lidt koldt? Det er hundekoldt. Så færdig, så skal vi ind og spise sushi. Der har du filmet? Selv så. Ja, det skal. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Er der ikke noget wasabi endnu? Nej, ikke noget. Snydelse. Det blev lidt voldeligt. Nej. Jeg skal lige lære det her igen. Nej. Jeg vil ikke rigtigt. Går det, Færing? Ja, jeg skal. Jeg skal lige, jeg kan ikke lige finde ud af det lige nu. Nå, der var den. Yay! Sådan der. Skal jeg da grine af Færingen? Ja. Nå. Det bliver lige lovligt stærkt, det her. Ja, man kan godt lide det stærkt, jo. Wasabi! Så er det hjem for sushi, og det har faktisk været rigtig hyggeligt, og det var super lækkert.
Vi skal til koncert med Bister og tre andre bands, som jeg ikke rigtig ved, hvad præcis hvad hedder. Men det er derfor, vi er kommet, det er på grund af Bister primært. Det glæder vi os til rigtig meget endda. Her er rimelig forladt, men vi skal altså til koncert alligevel, håber jeg. We'll be right back.
Er du træt, færing? Jo. Det var en super fed koncert, og nu er jeg ret døv. 3-4 timers musik for fuld skrue. Det var fedt. Hermed ude og gå tur i det danske forår. Hvad siger du til det? Det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Til op. Og det her er så en påskelilje, som er det typiske tegn på rigtig forår i Danmark. Udover selvfølgelig erantis og krokus, som kommer tidligere. Men det her betyder så lidt forår og påskefrokoster. Færingen ser meget panisk ud bag kameraet, fordi han kan ikke rigtig finde ud af at holde det, mens han går sidelæns. Men det går da meget godt, så du taber det ikke, hva'? Nej. Her ser en almindelig vej ud i min lille by i Danmark. Næste svømme her. Fodboldbaner. Uhu. Birdie. Årets første brumbasse. Hej, brumbasse. Hvad laver du ud så tidligt? Det er ikke engang april lige nu. Så er vi ved at være ved vejs ende. Vi har gået cirka, jeg tror, 6 kilometer eller sådan noget. Det har faktisk været en rigtig hyggelig, frisk forårstur. Så ja, nu er jeg også lidt forpustet. Det er sundt. Den grimmeste kirke, ifølge min mening, i næste by. Nu skal vi over og handle, så det trænger vi til. Vi trænger til noget koldt at drikke i hvert fald. Bananas.
elektronisk lås. Hej Anubisen! Hej! Det er lige så dejligt i bøller. Det er så dejligt. Yeah, we can go snuggle on that, Mr.